synes, det kunne være fantastisk at få lov til at være med i Mamma Mia. Elsker historien, elsker karaktererne. Så det er jo noget, som der ligger helt tilbage til barndommen. Så derfor kan jeg i hvert fald have muligheden for at komme til at spille den som musical. Det kunne være mega fedt. Hvis jeg får lov til at være med i den her musical, det ville være fantastisk. Det, at det også foregår i Tivoli, tror jeg, er en helt speciel kombination for stykket. Og historien, det passer godt med glæde og spænding. Min yndlingssang er I've been cheated by you since I don't know when. Og lige snart man hører introen, det der, så sidder man bare og tænker, ja, det kender jeg, det her. Det er fedt.